Jeg har valgt opgave 1, hvor jeg har fået givet 3 punkter i rummet, A, B og C. Ud fra disse 3 punkter skal jeg bestemme arealet af trekanten, som så er ABC. Jeg har allerede nu defineret A, B og C. Og for at finde længden af arealet af en trekant, starter vi med at finde 2 vektorer, der ligger i trekanten. Så vi siger AB. Og for at finde vektoren af den, så siger vi punktet B minus med punktet A, som giver 7, 3 og 1. Og så finder vi et andet punkt, så ser vi punkt A i C. Definerer vi det. Og igen, der ser vi det modsatte, så vi siger punktet C minus med punktet A, som så giver 5, 0, 7. Arealet af en trekant kan findes ved hjælp af krydsproduktet med de 2 af den sidelæggende vektorer. Så vi siger vektor AB, det krydser vi så med vektor AC, og det giver 21 minus 44 og 15. Og så skal vi finde længden af disse, så vi kalder den for ABC for eksempel. Og det er allerede nu ved, at det kommer til at blive til en kvadrat. Så sætter jeg e-valg, så den udregner det i tal og decimaltal. Så vi siger 21 i anden, plus, og da det er i minus 44, så sætter vi en parentes i anden, plus, og 15 er også i minus, så den sætter vi også i parentes i anden. Og så afslutter vi med en parentes, der vi skriver e-valg, og det giver 51. Og da en trekant er halvdelen af et parallelogram, så ganger vi det med en halv, så vi kan kalde arealet for A. Så ser vi en halv gange med vores længde af vores krydsprodukt, som er A, B og C. Så arealet af vores trekant er så 25,5.